du er det der, man kalder nyhedsanchor, på, nyhedsvært på dansk, på 1900'erne her på TV2. Mm. Og vi skal lige se et interview. Jeg har ikke haft mulighed for at tale lidt om det før. Du lavede det i 2009, så det er et stykke tid siden. Det er fra sommeren 2009. Du interviewer overlæge Peter Vestergaard. Nu starter vi interviewet, så bagefter kan du lige forklare historien bag det. Prøv at se med. Ja. Og så kan jeg sige god aften til dig, overlæge Peter Vestergaard, der har forsket i D-vitamins betydning for at forebygge sygdommen. Og her nu er der jo altså ikke tilsat D-vitamin til mad og mælk. Så hvad skal vi spise for at få nok D-vitamin? God aften. Generelt kan man sige, at D-vitamin findes i en lang række fødevarer. Herunder specielt fed fisk, det vil sige sild, ål og laks. Natasha, når man sidder der i ruden, som man siger, du sidder der i Odense, han sidder i Aarhus, er overlæge, og snakker fisk. Og hvad tænker du? Hvad sker der? Hvad tænker du på i hovedet? Fordi... Ja, jeg stiller spørgsmålet. Jeg hører overlægen begynder at svare. Jeg tænker, der er noget, der ikke rigtig spiller her. Mm. Der er et eller andet. Ja. Kan der være noget? Galt. Mm, ja. Ja, det er der også. Og det, der, og det, der, det der er galt, det er jo, at det her det er et typisk eksempel på... Vi skal måske lige se resten. Skal vi gøre det? Vi kommer tilbage til fisken. Prøv at se her. Når du ser fed fisk, som for eksempel sild, er det så godt nok med sådan noget, man får i et glas? Ja, det er ganske udmærket. Enkelte portioner per uge kan faktisk dække hele ugens behov, ud over de sygdomme, vi beskæftiger os med, såsom knogleskør, og en syge. Og her siger jeg tak til dig, overlæge Peter Vestergaard, og beklager, at du havde lidt ekko i øret. Tak, fordi du var med her. Lige præcis. Det, der nemlig sker her, det er jo, at Peter Vestergaard, han sidder der i Aarhus, og han kan høre sig selv med så meget ekko på og forsinkelse. Og sådan der lyder man, fordi sådan lød Peter jo ikke i virkeligheden. Jamen, jeg kender ikke det, når man nogle gange, hvis man har en rigtig, rigtig dårlig langdistanceforbindelse, man ringer til USA et eller andet, og man får det der... Tingene bliver gentaget. Det tror jeg var det, Peter Vestergaard havde. For det var ligesom om, han holdt enormt meget pause mellem sine ord. Ej, synes du det? Bare lidt. Og, tak skal du have. Og ja, altså redaktøren, min redaktør. Ja. Jeg har jo også sidder i øresneglen, ikke? Han, der sidder i øresneglen og siger, nu er der 30 sekunder tilbage. Han gjorde mig meget markant opmærksom på, at jeg godt måtte stoppe interviewet. Fordi han også synes, at der måske var et eller andet, der ikke spillede. Og til sidst så gik han faktisk op og lå under min stol. Og ligesom væsede. Er det rigtigt? Jeg kan sige, at vi har talt, at hele interviewet var kun 1 minut og 20 sekunder, og du taler de 30 af dem. Ja. I sig selv meget fint. Det, man kan sige om Peter Vestergaard, det er, at det ville være sejt med sådan talsen der i virkeligheden. Ja. Han var på stuegang. Ødel, laks og et brækket ben, eller whatever. Men man kan godt sige til Peter Vestergaard, hvis han ser Natholdet i aften, det undskyld det med lyden. Altså, ja. Hvis du nogensinde skal ind i nyheden igen, så må vi stramme op. Og ikke? Peter kunne faktisk godt blive vores huslæge, hvis det endelig var. Det ved jeg ikke, om man kunne. Vi går videre.